skal da bare arbejde i din los. Fede stænger. Op i luften med dem. Overklasse løg. Hvor går så kælling? Skøn t-shirt. Det er flot. Det er en lækker jakke, dit fæhoved. Hal af for kæft, mand. De lår, de kunne have lunet godt op om ørene, din lille futterlads. Nogle fede bukser, du har det. Kan du lide dem? Jeg kunne gerne lide dem, det er jo det, jeg siger for fanden. Dem havde du også på i går. Ja, det havde jeg faktisk. Og i forgårs, og du har haft dem på hele ugen. Ja. Er det Levi's? Nej, det er Ralph Lauren faktisk. Hvad er det? Ralph Lauren. Fanden fornemt. Du, når du engang skal af med de der bukser, så kan du vel tage et par mønter op af lommerne til en hjemløs, ikke? Hallo, det er mig. Jeg er hjemløs. Ja, du skal lige vende dit skilt op. Hvad skal jeg? Det er det skilt, der vender på hovedet. Hallo. Sådan. Men han har ikke noget sted at bo. Nej, det er fordi, han bruger alle sine penge på at drikke sig fuld. Må jeg ikke godt gøre mine penge? Du har også meget pæne bukser. Nej, skat. Kom. Mors bukser, de er sted at bo. Jeg vil have dit skilt. Du har ikke brug for det længere. Og se, han har fået et telt. Det er dyrt. Ved du, hvorfor jeg ved det? Jeg købte et for en måned siden til din far.
jeg noget mad til dig. Det er en nydelig kuffert. Hvor skal du hen med den? Jeg bliver nødt til at tage afsted. Tak fordi du sagde, at du kunne lide mine bukser. Ha' det godt. Hvad er det nu? Jeg er kommet med en lygte til dig. En lygte? Nå. Nå, tak. Tak. Er der andet, du har brug for? Nå, nej. Nej, tak. Det tror jeg ikke. Du vil også komme for at få det sidste skilt, hva'? Jo. Og din tus. Nå, min tus. Kan fanden tro, det bliver løgn. Jeg skal tage den for fanden. One, two, testing.
I Danmark er jeg født. Der har jeg hjemme. Der har jeg rod. Derfra min verden går. Det danske friske sprog. Du er min moderstemme. Så dejligt tæt du dog mit hjerte når. Du danske friske strand. Med oldtids kæmpe grave. Går gennem humlegård, æblehave. Dig elsker jeg. Dig elsker jeg. Danmark. Mit fædreland. Pelagonat. Det er ikke lige fra min dag, det er du. Den kan danse. Hvorfor gør den det så ikke? Den skal ud i solen for at du. Solen? Ja, det er sgu ikke meget sol, der kommer ned her, vel? Der er lys. Der. Lige derhenne. Jamen, jeg har ikke flere skilte. Der.